Velkommen igen. Se, der står det her på bordet. Vi skal faktisk lave lidt mere praktiske ting i dag. De to første punkter har allerede været over. Der er nogle... Nu skal vi lege lidt. Nu skal vi lege. Nu skal vi tegne lidt. Eller Skabe. Jeg kan ikke tegne. Jeg kan tegne tændstiksmænd, og det er så langt som i Det er også det, vi lærer derude. Vi lærer ikke at blive kunstnere. Vi lærer at Men vi skal heller ikke bruge vores platform, vi har valgt at arbejde med. Det er jeres elevator. Ja. Fordi at der møder I jo mange mennesker, og mange af dem kender I måske ved udseende, men ikke rigtig snakker med. Og vi vil ikke prøve at skabe dybe forhold mellem jer, men måske bare sådan, så man er på et pænt hej med folk, eller lige ved nogle basis-ting om hinanden. Og så har vi valgt, at det er elevatoren, vi vil arbejde videre med. Det er også fint. Hvis bare alle tager hej igen, det er ikke alle, der gør det. Nej, og det er netop det, vi gerne vil prøve. Hvorfor nu siger du? Hvis bare alle tager hej igen, så når nogen kommer ind og siger godmorgen eller hej, så svarer de slet ikke. Så griner jeg mig selv til. Så er det sur ikke. Men kunne man forestille sig, at for eksempel elevatoren havde sådan nogle lidt mere personlige billeder, eller noget, der kunne være lidt skægt, at man så det? Jeg synes for eksempel, det kunne være rigtig sjovt at se sådan nogle billeder, når man er trådt ind i en elevator, og det omkringliggende. Det her det er sådan noget. Ja, så det er også en hel kalender med kastanjetræet. Gætter man sig frem. Det er også spændende. Men skal der være et svar? Skal I få et svar, eller skal det bare være et samtale? Lad os sige, at komme op og diskutere om det er Colosseum, eller om det er et andet amfiteater et andet sted. Altså, Vil I så gerne have svaret på det? nå, det kan da godt stå. Ja, jeg har sådan en, der er, hvis jeg ved 100% det er det, og så hende, der på min egen alder, hun siger, apropos i går, vi var inde i Marmorkirken og kravlede op derinde. Hold op. Og der var der også en kvinde på min egen alder, og hun var så stedig omkring. Okay, nu skal I overdrage lidt sine idéer, måske blive videre på de her idéer i historie. Så skal vi prøve at lave lidt med det her skuespil, nej, hvor I forestiller jer, at vi kommer ind i elevatoren. Jeg tror, vi måske skulle lige have skåret op sådan her. Ja. Ja, du skulle også lige have en hat. Godmorgen. Godmorgen. Nej, det tror jeg ikke. Du havde ret. Nej, du havde ret, Solvej. Så er jeg så godt gættet. Nu er jeg altså endnu mere sur, end jeg var før. Så nu tager jeg også noget. Nej. Måske tegne firkanten, er det ikke en? Jo, ja, firkanten, den er, jeg kan nok ikke lave det, men det er også. Det blev for bredt. Jeg vil gøre det. For det er faktisk helt sådan, vi ser på. Sådan her, ikke? Det er jo faktisk præcis det her, vi gerne vil have jer til at gøre. Og lad os som om, I er rigtige elevatorer. Ja, og så, der er hullet. Og så enten så er de, men det er jo ikke sådan til siden, det er jo faktisk, døren er her, og så er de her. Jeg synes, det er en god idé, hvis I... Hvad? Ja, hvis I laver sådan noget, hvor vi kunne komme hen og snakke og lave sådan nogle ting her. Ja. Det er da også... Når I er færdige med jeres uddannelse, det må der være nogen, der kan få blive. Ja, forhåbentlig bliver vi færdige. Ja. Det var dejligt. Så nu skal I
op til jeres etage. Ja. Døren går op af sig selv, jo ikke? Jo, hvad trykker? Står vi ikke lidt og venter på elevatoren først? Men jeg ved ikke, hvor man melder sig. Vi skal have Anna sig. Nej, hvor melder man sig til? Hvor melder man sig til? Så er vi... Ding, ding. Tryk space. Space. Space just. Space. Er det hvad? Hov. Tyrehornene, hornhænderne, solvognen. Yes. Jeg tror, det er guldhånd. Ja, det må være guldhornene. Ja, det var også mit. Det kunne være det humør af det. Ja. Ding! Ja, det skifter sig. Wow. Har du ventet lang tid? Ja, jeg synes godt, det kan lige lidt tid.